Hej, så forstyrrer jeg dig lidt igen. Jeg har fortalt dig, da jeg havde min sidste videooptagelse, at jeg nok kunne finde på at forstyrre dig lidt igen. For jeg har altså lidt, jeg gerne vil ud med omkring den her helhedsvileuddannelse. Kursisterne kommer i dag om lidt på deres sidste weekend inden sommerpausen, og inden det sidste modul, inden de sidste 4 weekender. Når de kommer tilbage efter sommerpausen, så går det løs med hele essensen omkring alt, hvad helhedshealeren går ud på. De kommer til at lære den rette kommunikation med kroppen, for at energipropperne kan opløse sig. Et arbejde, der ikke kan gøres uden alt det forarbejde, vi har gjort på alle de andre weekender. Så nu kommer det hele til at blive samlet op til en stor, åbnende, hvad skal jeg kalde den, forening med healeren og kroppen, som virkelig skal gøre deres arbejde nu. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at lære kursisterne den her måde at heale på, som jeg selv har fundet frem til, via mit arbejde med at kigge ind i kroppen, forstå kroppen, se hvad der sker med energien, mærke hvad der sker med energien, prøve mig frem, og til sidst, voilà, så kom den her måde at arbejde på. Så bag det at kunne undervise den her måde ud, der ligger der mange års arbejde på at få lige præcis den målrettede healing frem. Så hvordan opløser vi energipropperne, som generer os så meget i vores aktive arbejde med at komme videre med os selv? Det er det, de skal undervises i, når de kommer tilbage efter sommerpausen. Ha' en rigtig god sommer derude, alle sammen. Hej hej.